Hej sammen og velkommen til den her video. Der vil jeg bare lige lave en hurtig sådan Q&A. Det bliver ikke sådan noget fancy. Jeg ved faktisk ikke engang om sådan et spørgsmål der kommer frem her, eller om jeg bare siger navnet. Jeg tror faktisk bare jeg siger navnet. Ja, jeg ved ikke, jeg tænker bare vi skal komme i gang. Jeg stiller en masse spørgsmål, og ja, jeg tænker jeg lige vil svare på dem, fordi at jeg har været sådan lidt væk her på det sidste. Jeg har faktisk kun været væk i 2 uger, hvilket jo egentlig ikke er så lang tid igen. Det kunne have været bedre. Så jeg bare lige svare på jeres spørgsmål, og ja, så tænker jeg bare, vi skal komme i gang. Hvor lang tid tager det der at redigere en video? Det er meget forskelligt. Hvis der er det sådan en mega lang snakkevideo, som et haul eller et eller andet, så kan det godt tage lang tid, og jeg hader det simpelthen sådan nogle videoer, som jeg laver. Altså den her video, jeg laver lige nu. Jeg kan rigtig godt lide at filme den, men jeg kan særlig godt lide at redigere den, fordi at så skal jeg sådan høre på mig selv rigtig meget, og det er sådan det værste nogensinde. Jeg tror godt, der er mange, der ved sådan, når man har optaget en video, og så hvordan man lyder på video, det er sådan efterhånden vendt mig til det, men det er stadig vildt mærkeligt at sidde og redigere en video af sig selv, der bare sidder og plapper. Det synes jeg stadig virkelig. Men for at svare på dit spørgsmål om, hvor lang tid det tager, så er det forskelligt. Altså som sådan en lang video som et haul eller sådan noget. Det er godt til sådan 2 timer eller et eller andet. Og så sådan, hvis det er en sketch eller et eller andet, der er det jo sådan, at jeg filmer noget den ene dag, og så noget den anden dag, sådan tit. Og så tager det jo på den måde længere tid. Men ellers så jeg ved det ikke, det er fordi, jeg kigger aldrig på klokken, når jeg sidder og redigerer. Det gør jeg virkelig ikke sådan, jeg er bare fanget i det, og så, ja, så nogle gange opdager jeg også, at der er ret lang tid i forhold til, hvad jeg havde regnet med. Hvordan var det første dag på gym? Jeg må indrømme, første dag, den er voldakavet. Virkelig. Sådan havde jeg det i hvert fald, og det ved jeg, at der er mange andre også havde, fordi vi har snakket om, hvordan det var sådan senere hen. Og ja, det man laver, det er sådan, man bliver samlet i sin klasse, og jeg kendte ingen, altså jeg vidste godt, hvem en var, fordi vi har gået på skole sammen og sådan noget, så vi snakkede lidt sammen. Men ellers så kendte jeg bare ingen, og det var, man skal lave lidt nogle akavede ting, synes jeg i hvert fald, sådan nogle lidt specielle navnerunder og sådan noget. Og man skal ikke forvente, at allerede den første dag, at man der bare har fået venner, og man bare har fundet dem, man sådan ved, man kommer til at gå sammen med de næste 3 år eller et eller andet. Fordi det gør du ikke, dem finder du ikke den første dag. Du finder dem nok heller ikke anden dag, og måske heller ikke tredje dag. Men jeg synes sådan, for hver dag, så bliver det bare sjovere og sjovere på en eller anden måde. Jeg ved ikke, selvfølgelig nu her kan det godt være sådan lidt kedeligt, ikke også? Sådan, men timerne, de er ikke så spændende mere. Det var de til at starte med, fordi man var sådan, hvilken lærer skal vi have, hvad skal vi lave nu og sådan noget. Nu er det sådan lidt, lidt kedeligt. Men det er stadigvæk bare meget sjovere end folkeskole. Det er også meget sværere, det er meget hårdere. Jeg lærer om nye ting, jeg aldrig har hørt om før overhovedet. Jeg regnede med sådan, okay, jeg hører nok om noget, jeg sådan godt ved, hvad jeg er og sådan noget. Det gør man ikke. Altså, jeg hører om alt muligt, jeg aldrig nogensinde i mit liv har hørt om, eller troede, jeg skulle lære om. Men jeg kan godt lide det der med, at vi har ikke noget som sådan en fast schema. Det er ikke sådan, okay, jeg har dansk hver mandag, okay, jeg har matematik hver tirsdag eller et eller andet. Sådan er det ikke. Det ændrer sig hele tiden, og så er der også moduler, der kan blive aflyst, som for eksempel på mandag, der skal jeg møde kl. 10, så skal jeg have idræt, og så skal jeg hjem, fordi der er nogle ting, der er aflyst. Det er rigtig dejligt. Det er så knap så dejligt, når de sætter et modul ind, og man skal være der længere. Det er ikke fedt. Men ja. Cold Water vs. Company. Altså Justin Bieber sang, der vil jeg nok sige Cold Water. Jeg ved det ikke. Jeg skal faktisk til Justin Bieber-koncert her den 2. oktober. Yay! Og der er andre, der skal afsted. Jeg glæder mig mega meget. Det er svært at få tid til gymnasiet, venner, YouTube og familie på samme tid. By the way, jeg elsker din kanal. Tusind tak. Ja, det synes jeg lidt. Men det er også fordi, at jeg har været vant til at få fri sådan klokken 1:30, 3, 2, sådan noget der. Og det gør jeg jo ikke længere. Nu får jeg fri sådan 3:30 eller 2:15. Eller så et andet tidspunkt, hvis der er noget, der er aflyst. Der kan det godt være lidt svært. For eksempel efter skole er det tit, at man sådan aftaler sådan noget at spise frokost eller et eller andet. Og det vil jeg jo gerne være med til. Så der tager jeg med. Så kommer jeg hjem, og så er det sent, og så skal jeg lave lektier, og så kan jeg ikke så kan jeg ikke filme en video. Altså det, der er sværest, det er nok at få tid til YouTube. Men så igen, altså sådan, jeg har tid i weekenden, når jeg ikke arbejder for eksempel, og når der man får tidligt fri og sådan noget. Men lige nu, der har det bare været sådan, fordi jeg vil gerne være sammen med sådan, ja, så går vi det sociale og sådan noget. Det tror jeg faktisk, jeg har nævnt før. Det kan være, jeg har sagt det på Snapchat, jeg ved det ikke. Ej, det er et godt spørgsmål, det her. Okay. Man hører tit, at der er lækre drenge på gym. Passer det? Ja. Yeah. Ingen kommentar. Men jo. Var du bange for, at der var nogen, der kendte dig fra YouTube på gymnasiet? Elsker dine videoer. Jeg var lidt sådan nervøs for at blive drillet med det. Det gjorde jeg også. Kan man i hvert fald godt sige. Men jeg ved godt, at folk gør det for sjov. Og jeg synes det selv er sjovt. Nogle gange. Hvad er din yndlingsfarve? Min yndlingsfarve, den er nok grå, sort og hvid, selvom at folk siger, at det ikke er farver, og det gør mig lidt forvirret. Sådan, altså grå er en farve, ved jeg, men hvid og sort siger, at folk ikke er en farve, så ja, som man siger, jeg ikke har nogen yndlingsfarve. Elisabeth, hun har spurgt, om hun er den sødeste i klassen.
Ja, Bette, du er rigtig sød. Kan du ikke snart lave en video med Viola? Det kunne jeg godt, hvis I gerne vil have det. Det er der sikkert mange af jer, der gerne vil have. Det vil jeg også godt. Jeg ved bare ikke, hvad vi skulle filme, men kan du godt lide pandekager? Ja, jeg kan godt lide pandekager. Jeg tror, der er mange, der kan lide pandekager. Er der nogen, der ikke kan lide pandekager? Hvilken klasse går du i på gymnasiet? Jeg går i første B. Første babes. Hvad vil du gerne arbejde som? Jeg vil rigtig gerne være art director. Det er i hvert fald det, jeg tænker indtil videre. Det er også lidt derfor, selvfølgelig er det derfor, jeg går på gymnasiet, fordi jeg skal have en uddannelse for at bløde det. Altså, jeg kan ikke bløde det, når jeg er færdig, så skal jeg jo videre til noget andet. Men det er fordi, jeg er ikke helt sikker. Det er bare sådan det, jeg regner med. Det er også meget derfor, jeg tager gymnasiet, fordi jeg ved, det er den retning, jeg skal i. Jeg ved i hvert fald, det er ikke noget sådan HHX. Det vil jeg simpelthen ikke kunne bruge til noget. Heller ikke HTX. Nej, det er slet ikke mig. Og erhvervsskole. Nej. Så det er derfor, jeg tager gymnasiet. Og jeg føler sådan, folk der ikke ved, hvad de vil, de tager til gymnasiet. Og jeg ved ikke 100% hvad jeg vil. Men så ved jeg det alligevel godt. Det er svært at klare. Hvilken linje har du taget? Jeg har engelsk A, samfundsfag B, mediefag B. Er jeg den mest irriterende dreng i klassen? Der er faktisk ikke nogen af drengene, der er irriterende i klassen. Det synes jeg faktisk ikke. Hvad er det værste og det bedste, der er sket på gym? Ja, det bedste, der er sket på gym, det var faktisk ikke sådan. Altså jo, det er selvfølgelig, at man har fået mega mange gode venner, og det er sådan, det er jeg virkelig glad for. Også fordi, at jeg gik faktisk ind til gymnasiet med et meget negativt sind, fordi jeg glædede mig overhovedet ikke. Jeg havde ikke rigtig lyst. Jeg havde bare sådan lyst til at gå i den samme klasse, som jeg gjorde før. Fordi at der var jo rigtig meget sammen med Lulu, Sofie og Viola, som I godt ved. Vi er bare, altså vi holder stadig kontakt med og sådan noget faktisk. Vi var sammen for nylig. Men ja, jeg gik i hvert fald ind til gymnasiet rigtig negativt. Det kan jeg faktisk ikke råde jer til, men på den anden side så blev jeg kun positivt overrasket. Så ja, det har nok været, at man har fået en masse gode veninder og venner. Og det værste, der er sket, lad os bare lade være med at komme ind på det. Tusind tak, fordi I så med i den her video, og jeg håber rigtig meget, I kan lide den. Det var faktisk ikke meningen, at den kun skulle handle om gymnasiet, men det kan jeg godt se, at det endte den faktisk med. Jeg har sådan nærmest kun fået spørgsmål om gymnasiet, eller så var det sådan nogle meget random spørgsmål, og de passede bare ikke helt sammen. Undskyld 2 sekunder. Det var klamt, det der. Jeg håber, I kan bruge den til noget, og så ses vi bare i min næste video, enten på min main kanal. I ved, jeg aldrig ved, hvilket hjørne det er i. Jeg gætter på her. Men ja, så ses vi bare i min næste video, som enten er på min main kanal eller her. En lille god stjæler slik. Stjæler slik. Det må tage lige Det er fordi, jeg var i gang med en video. Du må godt tage det med. Altså, vil I godt være med? Ja. Okay. Den passer overhovedet ikke ind, for det her det er en Q&A. Hej alle sammen. Lige nu der skal